Ladies and gentlemen, big pimping, dick swinging, all the women in the solar system, big ambition. Vi er tilbage. Og den her gang, ladies and gentlemen, boom. Vi laver hende her, Big Booty Bianca. Big Booty Business Bianca kalder de hende, hvor hun er business woman. Hun skulle ud og starte sit helt nye eventyr, og hun... Altså, lad os lige se, hun... Hun er buff. Altså, hun er styr på ting, ikke også? Hun er styr på ting. Big Booty Bianca. Let's go. Hendes hårtype, ansigtstype. Lad os se, frisør. Ja, hvad kan hun ellers? Kan vi give en klipning? Boom, boom. Skaldet. Okay, okay. Okay, det grå hår der. Blå hår. Wow. Kan noget. Der har vi hende, Bianca. Ladies and gentlemen, velkommen til Big Ambitions. Der er kommet kæmpe update. Kæmpe update. Og jeg har ventet på det her, fordi jeg ved jo, hvor glad jeg er for Big Ambitions. Så jeg har ventet. I spænding. Jeg har lagt på lur bag en busk. Ventet på, at jeg kunne hoppe ud og sige, Big Pimpin! Og nu er vi her. Der er kommet en ny update, og jeg vil gerne, hellere end gerne vise jer den. The Blueprint Update, det hedder den. Fordi nu kan man kopiere butikker og lejligheders design. Sådan at hvis du har designet en lejlighed, som du synes er mega fed, så kan du bare copy-pasta. Og så kan du bare kopiere den til dine andre butikker. Eller hvis du har en fed lejlighed og køber en ny lejlighed, så kan du kopiere lejlighedens interiør og bum bum bum. Og det fede ved det her, at man kan kopiere og paste sådan udformninger af butikker og lejligheder, det er, at nu er der også mulighed for at finde andres layouts på workshoppen. Så hvis der er nogen, der har lavet en mega fed lejlighed, så kan du gå ind og hente den og bruge den selv. Men der er også kommet en ny business. Det er nightclubs, hvilket er virkelig cool. Der tjener man penge på indgangsbilletten. Man får penge for, at de kan hænge deres jakker, øl, margaritas, martinis, whisky. Og der er selvfølgelig dansegulv. Der er nye møbler som dansegulv, discoball, neon lights, cocktailbar, barstol og DJ-pulten. Og det er faktisk en af de nye ansatte, man kan få. The DJ. Han kan simpelthen bare DJ, den er for sindssygt. Så det er pretty cool. Så er der også en ny igen forretning her. Hairdresser. Man kan simpelthen åbne en frisørsalon. Og der er selvfølgelig også alle mulige hårde butiksmøbler. Og der er forskellige indkommemuligheder. Man kan nemlig også sælge shampoo og hairstyling og sådan noget ud over selve klipningen. Og hairstylisten er så en ny ansat, man kan have. Og så er der kommet et sikkerhedssystem, fordi at der nu også er endnu en udfordring i spillet. Et benspænd, noget som gør det sværere. Og det er, at folk simpelthen kan finde på at stjæle fra din butik. Så nu kan man simpelthen installere sådan nogle detektorer ved indgangen. Man kan få security cams og alt muligt. Så er der kommet noget is og noget halløj. Og så er der kommet det her. Det er ret vildt. Shortages and backorders. Det her, det er et system, hvor at der nu åbenbart sådan lidt ligesom naturkatastrofer går jeg ud fra. Så lidt random i spillet vil der nogle gange komme en shortage af en vare. Forestil dig pandemien, hvor der lige pludselig er en mega stor shortage på, lad os sige, PC'er eller bærbare. Så hvis du har et lager af dem, så kan du sælge dem for meget mere, fordi der er shortage. Der er simpelthen mangel på dem. Men også på samme måde, hvis du sælger, lad os sige ice cream, og der lige kommer en mangel på ice cream, så skal du købe dem ind meget, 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 meget dyrere. Frem for hvis du havde et lager af dem, så kan du lige pludselig sælge dem dyrere. Så der er ulemper og fordele. Og så er der kommet sådan lidt nye opgraderinger. Man kan også få en headhunter, som kan finde employees endnu mere aggressivt og sådan lidt af hvert. Så it's all Gucci. Her har vi hende. Big Booty Bianca. Jeg har simpelthen det samme sæt tøj, som hende, der står her. Det synes jeg er en lille smule sus. Ej, jeg har... Hold kæft, jeg har savnet lydene. Lydene, mine damer her. Jeg har savnet dem. Vi tager vores shopping basket her. Er det ikke sådan, man gør det? Jo. Fresh food. Vi går op til kassen. Vi går op til kassen og spørger, om de vil røre ved vores kasser. Hvad så der? Kasser, hvad så der? Mixtape ud. Snart. Så æder vi lige noget mad. Og så er vi egentlig good to go. Jeg har valgt at starte et spil, hvor vi ikke spiller story mode, fordi den har vi sådan set været igennem. Så jeg tænker, vi skal have fundet en lejlighed som det første, vel? Nå, er der også kommet scootere? Okay, det skal jeg bruge $20. Right, det er worth it. Worth it. Det er et el-løbehjul. Yes, sir, man. That's crazy. That is crazy el-løbehjul. Det er fedt, mand. Det er altså en billig
praktisk måde at komme fra A til B på. Jeg kan lide det, jeg kan lide det. Men skal vi have en lejlighed, eller skal vi have... Men vi kan også godt bare sove på en bænk, kan vi ikke det? Skal vi ikke bare gå fuld shop Reno på den? Men vi starter altså kun med 9.972, fordi vi allerede har brugt penge. Det er også lidt dumt. Men kan vi købe nogen som helst lokaler? Altså, kan vi lægge et indskud? Nogen som helst steder? Hvis vi tjekker den her bygning her, Hell's Kitchen. Hvad skal vi give for sådan en? Nå, det er så den der butik, vi rent faktisk lige har købt mad i. Den er selvfølgelig ikke fri. Så hvis vi gør retail... Er det shops, man kan købe måske, dem her? Rent building. Det koster faktisk kun 4.000 i depositum for at få fat i sådan en bygning her. Ganske godt trafikindeks. Som vi skal jo have... Altså, der skal være godt trafikindeks, så vi får masser af besøgende. Jeg tænker jo faktisk, at vi skal starte en hårsalon. Så kan vi pimpe alle indbyggernes hairstyles. Og så når de har en god, rigtig god hårdag, så har de lyst til at gå ud og vise den frem og gøre sig lækker på diskoteket, fordi så skal vi eje en natklub bagefter. Prøv lige at like den her video. Jeg ved, I har lyst til det. Jeg ved, jeg har lyst til det. Hvad med sådan en kæmpe satan som den her? Det var ikke, fordi der kunne være mange flere der. Jeg tænker, at vi skal have en butik herude på hovedvejen, ikke? Altså, det er vel fedt. Hvad med sådan en som den der? Bum. Traffic index 41. Er det ikke noget af det bedste, vi har set? 45. Vi skal ikke op i de her sidegader her. Kun traffic index på 10. Der kommer ingen kunder. Og hvad med den store vej hernede? Ja, sgu da. Den store vej lige her på hjørnet. Traffic index 50. Ja, 42. 50. Er de sindssyge, dem her. Traffic index 50. 2.400 i depositum. Don't mind if I do. Det gør vi. Det gør vi. Det her, det er... Nej, det er lækkert der. Det er rigtig lækkert. Det skal vi bede om. Bum, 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 bum. Det skal vi bede om. Den her. Set destination. Det skal vi bede om. Lad os lige få den scooter her. Boy. Alright. Let's go. El-scooter. For the win. Så har vi altså købt vores første butik. Og det er hernede på en af de største gader i spillet. Så der kommer masser af daglig trafik. Om hvor er det fæsen, jeg render rundt på det her løbehjul her. Men altså, man skal starte et sted. Det er ligesom Drake. Started from the bottom. Now we're here. Baby, baby, baby. Alright, så det skulle gerne ligge her på hjørnet, korrekt? Ja, sgu da. Wow. Wow, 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 okay. El-løbehjul. A little bit tricky, gotta say. Hold kæft, prøv lige at se det her. Kan I dufte? Det er de nye lokaler. Kan I dufte? Det er fandme lækkert. De nye lokaler her, altså de er smoking hot. De er smoking hot, de her lokaler her. Nu skal vi bare have lavet en frisørsalon. Lad os prøve at se her, hvordan gør man business type. Med hairdresser, boom. Vi skal have et kasseregister. Det kan vi købe et eller andet sted. Square appliances, sådan der. Boom, lad os lige få det hernede. Vi skal have et kasseapparat. Hvad, ligger der en hjemløs her? Er du okay? Eller har du væltet over mit løbehjul? Åh gud, har du hoppet ind i mit løbehjul? Så går jeg amok. Det skal du fandme ikke gøre. Kan man køre med en kasse på et løbehjul? Det har jeg brug for. For så slipper vi for at tage en taxi. Hvor er det griner, at de har tilføjet el-løbehjul i byen. Betaler jeg egentlig 20, hver gang jeg hopper op på det? Eller betaler bare 20, og så har jeg det i døgnet eller sådan noget? Alright. Sådan der, man. Godt. Au, jeg skal have kasseapparat. Jeg skal bare have den billigste ting, det kan stå. Ej, prøv lige at se det her. Det her, det er jo det, jeg plejer at købe, den her. Sådan en standting her. Men jeg tror faktisk, at... I stedet for at købe sådan en kabinet her... Det koster 470. Så kan jeg også købe sådan en flat wooden display stand. Det er sgu da også meget sejt. Det her koster kun 400. Det skal jeg bede om, faktisk. Det skal jeg faktisk bede om. Jeg kan også se, at vi skal have en sækkevogn til det her shit her. Så skal vi have et kasseapparat. Bum. Nu har vi en stand og et kasseapparat. Har vi ikke nærmest en big business allerede her, eller hvad? Lad os se. Cash register. Ja, det har vi allerede. Så skal vi have en hairdresser shelf. What? Det er Pedersen og søn. Okay. Det skal jeg lidt op og bakke. Men det skal vi så... You have to pay for your items. Og siden hvornår skal man også gøre det? Er det en ny update, eller hvad? Det har jeg aldrig prøvet. Nå. Jeg ved ikke. De her moderne updates, de skulle lidt rundt på gulvet. Sådan var det altså ikke, dengang jeg spillede betaen. Altså, der behøvede man ikke betale nødvendigvis. Man kan bare løbe. Okay. Så nu har vi kasseapparat. Vi har en stand til kasseapparatet. Nu skal vi have en
En hårstol, går jeg ud fra. Jeg ved ikke, det giver ingen mening. En hårstol. Hvorfor går hun så langsomt? Er hun pisse træt, eller hvad? Okay, jeg tror, vi er nødt til at crash på en bænk lige om lidt, mine damer her. Fordi at hende her, Bianca Big Business Booty, hun er... Jamen, hendes glutes, de er helt misbrugt her, ser det ud til. Men jeg ved, vi kan have fire ting på den her fede sæk. Vogn. Så vi kan egentlig godt gå ind og købe den der hairdresser-ting. Har I liket den video her? Jamen, for helvede, tager jeg nu sammen, hvis ikke. Slap af, mand. Okay. Okay. Jeg keder, man vil godt mærke, det er Drake, det her. Started from the bottom, now we're here. Fordi når ikke man har nogen bil til det her. Fy for helvede. Okay. Hvad var det? En hairdresser? Hvad for noget? Shelf? Okay. Det er altså noget nyt. Nå, prøv at se, der er de der security panels. Det er også helt nyt. Så man ikke kan blive bestjålet. Den er lige der. Den er lige der. Hvis gamet lige kan være færdig med at load her. Hairdresser shelf. Og det er jo nok til hårprodukter, går jeg ud fra. Bum. Den må vi vel godt tage på den her sækkevogn sammen med produkter, vi har købt, ikke? Vi skal bare lige være sikre på, hvad så. Så vi har register, kasseapparatet. Nu har vi shelfen. Så skal vi have en chair eller moderne chair. Okay, så vi skal have en stol, de kan sidde i her. Det der, det er sådan en hårbundsmassagevaskestol. Og det der, det er bare en almindelig stol. Det der, det er den moderne. Det der, det er den billige. Jeg synes faktisk, den billige passer bedre til rollen i de der lidt mørkere farver. Så lad os bare tage den billige. Det er lidt ligeglad med. Nu kan vi ikke have flere ting på vores sækkevogn. Så nu bliver vi nødt til at bevæge os. Kan jeg få lov til at betale for det her lort, eller hvad? Oh, wow. Hvor fanden skal jeg betale henne? Hvor er kassen? Åh, nogle seriøse højtalere, mand. For satan. Altså... prøv lige at se der. Fuck, det er konge. Det er... prøv at se disco-lys. Det er disco-tingene, man kan købe. Kæft, det er spacey, man. Stage light. Okay, det ser faktisk røvdyrt ud at få... 3.000 for at hænge dine jakker. 4.000 for scenelys. 15 for dansegulv. Jamen for satan. Det ser eddermame dyrt ud, mand. At få et diskotek op at køre. Og har de også fået nye møbler her? De ser da bladet ud af dem her. Nå, det er barstol. Og det er cocktailbaren. Jamen fuck, det må være dyrt at få et diskotek. Det skal vi have. Nu skal jeg bare lige finde ud af, hvordan fanden jeg betaler for det her. Hvor gør jeg det hen? Hold da ferie, der er kø herovre. Ja, jamen så... Hallo! Hallo! Du kan sgu da ikke snyde fra! Så I det? Hende der er den fede idiot, der har da bare snæst foran i køen, mand. Hvad fanden tror hun er? Det her er Big Booty Business Bianca. Hvad fanden tror hun er, mand? Jeg har større kasser end hun har. På sækkevognen, altså. Men også i virkeligheden. Lad os lige prøve at tjekke, hvem er Employee of the Month. Okay, vi har ikke nogen employees. Got it. Ja. Super. Det, der er lidt irriterende, det er, at vi mangler faktisk at købe én ting med her fra Pedersen og søn. Men vi kan ikke have flere ting på vores sækkevogn. Og vi har en lidt lang løbetur her. Vi har kun 4.500 tilbage. Og nu skal vi altså ned til vores butik. Hvor er det, den er? Ej, nej, hvor genialt. Den er lige over på den anden side af gaden. Det var altså ikke klar over. Ej, okay, hvor genialt. Men stedsans, den er ikke sådan den bedste. Pedersen og søn ligger bogstaveligt talt lige over på den anden side af gaden. Ej, okay. Fuld content. Jeg tænker egentlig, det fedeste ville være, at man kommer ind her. Det tænker jeg faktisk. Og så skal kasseapparatet være her. Jeg kan ikke lige finde ud af, skal det vende ind mod... Må jeg ikke vende det, eller hvad? Sådan der. Kan det kun vende den vej? Må det ikke vende... Okay. Hvad så, hvis vi tager den her... Og så vender den. Vender den rundt sådan der. Fordi så tænker jeg, når folk de kommer ind. Ej, det er måske også lige crowded nok. At folk de kommer ind, og så bliver de bare sådan. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvordan det her det kommer til at fungere. Måske vi lige bliver nødt til at rykke den lidt ind. Men du ved, så kommer man ind. Og så er det første folk de sådan bliver mødt af. Det er kasseapparatet. Det synes jeg kan noget. Fordi så kan man ligesom tage imod dem sådan, hey, hvad kan jeg hjælpe dig med? Jeg vil gerne klippes. Okay, det koster et eller andet. Selvom man vist nok. Hairdresser's shelf, skal den ud på lageret så? Eller har jeg varer herpå?
Ej, det er jo ikke, nej, for det er jo ikke en, det er jo ikke en lagerreol. Det er en den skal 100% være bag mig her. Og ved I hvorfor det skal den? Fordi at det skal den, fordi at hårprodukterne vil jo være her. Altså shampoo og skallehovedscreme og sådan noget. Altså de er jo der, så kan man bare lige vende sig om og tage dem. Så er der selve stolen, hvor man kan sidde. Altså vi kan kun håndtere én klipning ad gangen lige nu. Én knipning. Og det tænker jeg faktisk foregår her måske. Vi kan ikke godt bruge nogle spejl eller et eller andet, men det må vi lige følge med. Jeg tænker, at vi lige skal lige holde os sådan lidt isoleret herover. Og så må vi ligesom se på, hvad det bliver til. Hvis vi går ind i Bizman og tjekker den her. Start nu business. Jeg kunne godt tænke mig en hairdresser. Den er her, bum. Der er to competitors i nabolaget. Nej, det tjekker jeg slet ikke. Nej, jeg så slet ikke, om der var competitors. Ej, det er dumt. Det glemte jeg fuldstændig. Og se, om der var konkurrenter i nærheden. Okay, det var dumt. Google Maps, baby. Det har jeg savnet at sige. Market Insider. Lad os prøve at se her. Så hvis vi tjekker hvad hedder det? Haircut? Her, hair styling, hair shampoo. Der er to businesses her, ja. Hvad så med Hell's Kitchen? Hvor mange er der her? To businesses, tre businesses, fire business. Men der er der over det hele. Jeg tror faktisk nej, okay. Det allerbedste sted havde faktisk været i Midtown. Der er der ingen hairdressers. Så vi har lidt konkurrence her, fair nok. Den sluger vi så. Men jeg synes stadigvæk, vi er rigtig godt kørende her. Altså det skal nok gå. Så vi tager hairdresser. Ja. Enter the name of your business. Klipper der, man. Fucking klipper der, man. Det hedder den. Klipper der, man. Det er super fedt. Lad os lige ja. Temporarily closed. Vi har ikke åbnet endnu. Der er ingen sikkerhed. Nej, men der er heller ikke nogen, der kan stjæle noget, når ikke vi har noget. Vi mangler en headwasher. Mm-hmm. Og så mangler vi haircare products. Okay. Og så mangler vi haircutting fee. Altså hvor meget det skal koste at blive klippet. Mm-hmm. Vi kan håndtere to kunder per team lige nu. Det er virkelig ikke meget. Vi har en rigtig godt trafikindeks, synes jeg, i forhold til, at vi lige har startet. Det er vi glade for. Så det, vi skal have gang i nu, det er, at vi skal have fat i en headwasher, og så skal vi have fat i hair care products, måske. Lad os lige bare tjekke. Hairdresser headwash. Ja. Og det fede, det er, nu er klokken godt nok 8:30 om aftenen, så jeg tror ikke rigtigt, vi kan gå i Pedersen og Sønden lige nu. Men de bor bogstaveligt talt lige herovre. Og der tror jeg, jeg går ud fra, at jeg også kan få sådan en headwash, ja, lige præcis. Så nu skal vi bare lige have tiden til at gå. Lad os sove ved siden af ham her, den hjemløse. Eller et eller andet. Hvor fanden er der en bænk, mand? Wow. Jeg kan sætte løbehjul. Jeg kan fandme ikke se nogen bænk. Parkere det her lort, mand. Sådan. Lige der. Hvor faldt hun lige om? Hvorfor faldt hun om? Nå, men så fik vi da et sted at sove. Lækkert. Så vi har startet en forretning. Vi har startet en forretning, og vi har mistet, altså vi har fået et hjertestop. En forretning, et hjertestop. Det synes jeg er okay. Så har vi sgu på den igen. Godt kørende her. Altså det er jo det samme som Jesper Buch ville have sagt. Altså bliv ved med at grind, altså mangler du søvn og mad og glem det. Lad være med at holde ferie i 5 år på grinden. Det ville Jesper Buch også have sagt. Prøv at se, nu har vi fået fuld mad og energi på hospitalet, og vi er egentlig bare rigtig godt kørende. Vi går ind i Google Maps, Cesar. Og så hold nu kæft. Okay. Der er lille smutvej ned til Pedersen og Søn. Men det er ikke noget, det er ikke galt. Der er en 600-800.000 meter. Men prøv at høre, vi har stadigvæk 2.500 på lommen. Og jeg kan se en taxa lige der. Taxa. Hvor meget skal du have for at køre mig ned til? Motherfucking $100, mand. $99. Så i stedet for 100, så siger han 99, bare for at det skal lyde billigere. Hold kæft, han røvrender mig. Okay. Security sign. Sejt. Classic phone. Nå, det er til hjemmet, eller hvad? Dekorativ shampoo. Hairdresser sign. Nå, der er spejlene. De er altså røvfede, de der spejl.
Nå, jeg må heller lige koncentrere mig. Jeg skal have sådan en til at vaske hovedet. Ej, jeg bliver nødt til at lige købe noget andet. Jamen, har jeg penge til det? 1300 koster det her lort, mand. Hvad koster et spejl? 250. Hvad fanden gør jeg? Dekorativ shampoo kan man jo ikke købe. Vi skal lige finde ud af... Vi skal... Altså, ved hairdresseren... Der kan vi sælge hårkemikalier. Det synes jeg ikke lyder som en særlig salgsvenlig strategi. Ja, vi sælger kemikalier til håret, hvis det var noget. Super. Hair shampooing, hair styling fee. Altså, hair chemical, er det noget, man skal have? Altså, skal jeg have noget at stille på den der reol, eller hvad? Det kan jeg slet ikke lige finde ud af. Lad os se her. Hairdresser shelf, hvad kan der være på den? Hair care product, fedt. Og hvor skal jeg få det fra? Distro Inc. Okay, det skal vi have. Vi skal have nogle hårprodukter. Det mener jeg. Der ser jeg vores ordre. Bum. Altså, kan vi snart komme til at tjene nogle penge, eller hvad, man? Jesper Book, man. Jeg tilbyder, at der er 20% af forretningen. For et blowjob om en milliard, man. Hvad så? Sker der? Jesper Book, man. Det er lige derhen. Okay, der er ikke ret langt, der er ikke ret langt. Altså, vores business er up and running. Inden halvdelen af ugen er gået. Det synes jeg, det er ret hurtigt. Så er det sådan et sted, man kan få noget hovedbundsmassage. Og lige noget gogge lidt shampoo ned i håret. Prøv lige at se der. Så skulle vi sådan set have vendt stolen om, og så lave spejl her. Det vil gøre det rigtig lækkert, men jeg tror ikke helt, vi har råd til det. Lad os lige prøve at holde den tanke. Vi skal herhen. Jeg synes jo ikke, man kan have en hårsalon uden spejl. Jeg går også ud fra, at spejle vil påvirke... Hvis jeg prøver at se, best man. Sådan noget som interiør. Ja. Ja. Vores interiør bliver psykopåvirket af, at der ikke er spejl og planter og sådan nogle hyggeting, ikke? Der kommer vi sgu lidt på røven. Men prøv at høre, vi kan starte med at have nogle useriøse åbningstider, sådan noget fra 10 morgen til, det ved jeg ikke, sådan noget 4 eftermiddag. For så har vi stadigvæk fra eftermiddagen og aften til lige at grinde den videre. Brug vores hårdt tjente penge på at købe nogle flere ting. Hvad er det her for noget? Nå, det er den der kæmpe lagerbygning. Skal jeg søge herhen for at gøre det? Ej, nice, man lige kan hoppe ind her. Jeg har altså ikke lige nogen bil, fordi at jeg er fuldstændig broke her. Kan jeg godt bare tage tingene i hånden? Har I en sækkevogn? Jeg har en forklift. Sygt. Jeg har jo ikke nogen bil til det her lort. Okay. Salat, ice cream, hot dogs, pizza, burger. Big burger. Big burger shop. Croissant. Det er også noget med, at de har lavet sådan, at man kan sælge primary og secondary products. Cigar, vin, hair care product. Hvad koster sådan noget? Det koster 245. Køber vi to eller tre? Køber tre. Fordi vi skal ikke rende her konstant. Og så... her, det bliver godt nok noget lort, det her. Så har vi... Jamen, så har vi $300-$400 tilbage. Hvilket er rigtig stramt. Det er rigtig, rigtig stramt. Jeg overvejer, om vi skal købe et spejl for de penge. Nej, hvad med vi køber... Hvad med vi køber en gulvmoppe, faktisk? Fordi vi skal jo også kunne gøre lortet rent. Hvordan fanden gør vi det? Lige snart vi begynder at få kunder... Så bliver gulvet jo ulækkert. Og hvis gulvet er ulækkert, så er der ikke nogen, der gider at komme der. Komme ud over det. Så... Wow. Og vores... humør er dalende. Vi har stadigvæk okay energi og mad, men vores humør er dalende. Jeg tænker ikke, vi ansætter nogen hairdresser. Vi bliver simpelthen nødt til selv at tage den til at starte. Altså, vi kan jo ikke ansætte nogen. Vi tjener ingen penge. Så vi bliver nødt til lige at tage den selv her. Det gør vi. Det er en del af gamet. Og så må vi ud og dele nogle flyers rundt. Simpelthen klipper der, man. Er det noget, jeg kunne tænke jer? Og så skulle jeg gerne kunne gå hen til den her reol nu. Boom. Ja. Og så resten smider vi bare lige herude. Bum. Og herude. Og bum. Fedt. Nej, jeg mangler paper bags. Hvordan fan er nu, man får det? Det er der, hvor jeg lige har været. Det synes jeg bare er mega fedt. At der, hvor jeg lige har været, kunne jeg købe poser. Det synes jeg faktisk er super fedt.
Jeg har slet ikke fortrudt på noget tidspunkt, at jeg løb derhen uden at købe poser med. Det synes jeg bare giver mening. Det synes jeg er en rigtig god idé. Super. Jeg tror, når det er rigtigt. Du kan også købe det her. Der får du det bare ikke lige så billigt. Men det gør vi lige, fordi at vi skal lige have den. Vi skal have den butik op og køre i morgen tidligt. Det mener jeg. Det her det er ikke sådan en stor lagerbygning, så det er lidt dyrere. Men, og der er heller ikke så mange ting her. Men det er lige meget paperback. Ja, tak mand. Koster 176, mand. Jesus. Jeg tænker bare, at jeg køber en. Så mange. Altså, vi kan håndtere to kunder i timen. Jeg tror, 1000 poser er det rigeligt. Til at starte med. Okay. Nice, vi kan også løbe lidt hurtigere uden den der sækkevogn. Okay, jeg tror faktisk, vi er ved at være der, hvor vi er klar til at åbne vores første business. Som er den nye udvidelsen. Lucas Pizza. Vi skal faktisk... Nice nok, der ligger et pizzasted lige ved siden af os her. Så kan vi hurtigt komme hen og få noget mad. Det er også ret vigtigt. Fordi vi kommer nok til at bo her, mere eller mindre. Bum. Så. Jeg tror, vi er ved at være der, hvis jeg ikke skal være helt flabbet her. Vi har en alert, og det er, at security er poor, tror jeg. Ellers, og det ved vi godt. Vi skal have sat en pris på at blive klippet. Og på at få shampoo og blowjob. En blower. Ja, mening. Så hvis vi trykker, hvordan fanden skal jeg gøre det? Hvordan kan jeg gøre det? Hvis jeg siger, hvordan gør det? Inventory and pricing. Okay, cool. Markedsprisen er 12 for haircare product. Bliver vi så ikke også nødt til at køre med det, eller hvad? Bliver vi ikke nødt til at køre med det her, eller hvad? Bliver vi ikke bare nødt til at køre med den pris, markedet ligger til, eller hvad? One hairdresser head wash 5. Okay, så den er rød, fordi at vi kan have op til 30 haircuts i timen, men lige nu har vi kun kapacitet til 2. Det er fordi hver stol giver plads til en mere. Okay. Men men hvad hvis jeg køber en stol mere? Skal jeg så ikke også have en ansat mere? I'm not sure, men jeg tænker, at vi prøver at åbne her. Bum. Jeg tror faktisk, vores butik den er åben nu. Hvis jeg, eller hvad er vores åbningstid egentlig? Schedule. Vi holder lukket søndag, men ellers er vi åben 8-4 hver dag. Ja. Kæft, jeg glæder mig til det her. Lad os prøve at se, hvad vi får af indsigt her. Så jeg skal på arbejde klokken 8. Så det vil sige, at vi bliver nødt til at stå op ved 7-tiden, så kan vi lige få noget pizza til morgenmad, fordi at altså, sådan er vi bare. Så sådan vi ruller. Vi har ikke nogen bil at sove i. Det var faktisk rigtigt, når man spillede kampagnen sammen der Uncle Frank. Han gav jo en bil. En starterbil. Men vi spiller totalt hardcore her, altså der er bare no mercy. Så vi sover på bænken. Og vi sover bare max antal tid på bænken. Som vi nogle gange kan. Altså, hvad skal jeg gøre? Det her, det er livet. Vi er basically hjemløse. Ja. Vi taber profit. Vi taber alting. Alright. Boom. Så blev klokken 6. Hotdog-butikken åbner først klokken 8. Pizza-butikken åbner klokken 9. Ej, nej, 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 nej. Vi åbner jo selv klokken 8. Det er lidt noget lort. Vi bliver nok nødt til at gå ind og lave vores schedule om, faktisk. Fordi jeg skal lige have noget mad. Ikke? Det giver mening. Hvem åbner... Okay, shit. Er det ikke fair nok at lave sit schedule om, fordi man skal have pizza? Eller hvad? Det tænker jeg. Det bliver vi nødt til. Lige i dag i hvert fald. Bare så vi ikke starter. Altså dårligt. Det vil være sygt nøjeren at starte dårligt. Så Joe's Hot Dogs, de åbner klokken 8. Jamen, så kan vi godt åbne klokken 9. Det er super fedt. Det er super fedt. Så får vi hotdogs til morgenmad. Lurer mig, om det ikke er breakfast of champions. Mhm.
I hvert fald udvildet. Vi er ikke så glade. Vi er noget sulten. Vi har $129 til hele vores navn, hvilket er absolut... Ej, okay. Hele den her butik, den er sennepsfarvet. Pretty crazy. Lad os lige købe en sodavand og en hotdog. Lige se, hvad det gør ved sulten. Om det er nok, eller om vi skal have mere. Altså, vi har $129. Det er helt skrald, det her. Jamen, vi køber faktisk igen. Og har en lille cheat code til jer alle sammen. Gå ind. Forfra. Hallo? Boom. Så er der nemlig ingen kø, ladies and gentlemen. Den første butik! That's crazy. Det glæder mig til, der. Fyr lige fuld hotdog og noget her. Boom. Ja, ja. Whatever. Så vores mad... Den er åben, men der er ikke nogen employees. Hold kæft, tiden den er gået, mand. Brugte jeg så lang tid på at stå i kø? Klipper dig, mand. Okay, jeg møder ind her. Start working. I can't find any cash register. What the fuck? Hvad? Sker der? Kan jeg pause det spil her? Det kan jeg ikke. Hvad? Hvorfor kan jeg? Hvem? Den er helt... Det er helt bagt, det her. Vi prøver lige igen her. Den første, der kom ind, sagde, at han ikke kunne finde et kasseapparat. Kan det passe? Så må du da fucking åbne øjnene, mand. Det går jo helt galt, det her. Altså, så må du åbne øjnene. That's crazy, dog. Der kommer en kunde der, ja. Den kunde købte noget hårproduktværk, men fik ikke nogen klipning. Hvad mindre de har været så dogne, de ikke har lavet animationer til klipning. Altså indtil videre, der sælger vi kun hårprodukter, men ikke... Altså kan jeg ikke godt også klippe folk, eller hvad? Der var endnu en, der kom ind. Hvad fanden er de kommer ind og siger? De kommer ind, og så skrider de igen. Hvad de siger? Can't find what? De kommer ind, og så skrider de igen. Hvad fanden er de kommer ind og siger? Okay, der var endnu en, jeg skulle have hårprodukter. Fair nok. Men der sker altså ikke alverden her. Det er simpelthen døde butik. Okay, hårprodukter sælger vi røv meget af. Men vi har ikke solgt nogen klipninger. Hvad? Bitte forretning her. Lad os se her. Sold last 7 days. Det kan vi ikke se. Er det fordi at der ikke er gået en dag nu? Det må vi vel kunne se i morgen. Hvad det er vi har solgt. Hvad det er folk de skal bede om. Men den er godt nok rød, den der haircutting fee. Hairdresser chair. Er det fordi at vi mangler en der kan gøre det, eller hvad? Må jeg ikke klippe folk, eller hvad? Skal vi hyre en, der kan klippe folk? Skal vi hyre en hairdresser? Men jeg kan vel lige så godt selv være på arbejde. Er det ikke rigtigt? Jeg er helt forvirret her. Jeg glæder mig til at se, om vi har lavet det mindste indtægt. Altså... Det mindste. Det er da godt være, at jeg ikke selv kan være hairdresser, eller hvad? I don't know. Altså, please siger. Altså, kæft, vi spiller den altså også på hardcore her. Der er bare no mercy. Vi sover på en bænk. Vi har $0. Hvis vi får den mindste regning her, så er vi GG. Lad os se. Guys, vi har tjent $267. Det har været en kæmpe succes. Det er faktisk ikke helt dumt. Og nu er der en ny dag på vej. Vi skal bare lige have en hotter, og så er vi på vej hen og åben igen. Men det skulle godt være, at vi skal prøve at hyre en hairdresser, hvis det er det, der giver lidt flere penge. Hvis det giver flere penge, så skal vi da 100% det. Tapper lidt en hotter og sådan en sodavand til morgenmad her. Det er breakfast of champions. Og med det samme, vi får det leveret i posen herinde i sennepsbutikken. Bum, så er vi ude. Spiser lige begge tingene her, bum. Okay, vi begynder at få lidt rytme i vores forretning her. Det er pissegodt. 10 minutter til vi åbner, og jeg timer det jo kraftedeme som en professional. Vi går ind her. Og... Start. Working, baby. Altså, vi tjener penge. Og vi skal også huske, hvis vi ansætter en,
så er det ikke sikkert, at vi tjener penge. There's no stylist her. Damn, kan jeg ikke selv være stylist, eller hvad? Det er fandme træt af. Kan jeg ikke være stylist, eller hvad? Det, de kommer ind og siger, det er, at der ikke er nogen stylist, så derfor så køber de bare et haircare product. That's crazy. Så jeg, kan, så jeg mangler en eller anden måde at style mig selv på employees. Og jeg kan ikke bare ansætte mig selv, eller hvad? Jeg skal simpelthen have en, der kan sætte hår. Hmm. Okay. Okay. Vi har ikke været i kontakt med nogen, så vi kan ikke ringe til noget rekrutteringsfirma. Men, vi kan trykke hairdresser. Så skal vi have en hairstylist. Okay. Ja. Anderson Recruitment Corporation. Det er her, vi er. Det er her, vi er. Der skal vi altså hen efter lukketid. Hvis vi kan nå det. Det ved jeg ikke, om vi kan. Ellers så skriver vi førtid. Vi kan også lige prøve at tjekke mappet her. Anderson Recruitment Corporation. Som ligger hvad? Det ligger... Er det her? Hvornår lukker I på sådan en helt almindelig hverdag? Klokken 5. Vi lukker klokken 4. Kan jeg nå at løbe derhen, eller hvad? Måske hvis vi lukker butikken tidligt, så kan vi godt. Hvis vi lukker butikken tidligt, så kan vi godt. Altså, der er jo ikke noget upfront fee, man betaler for at ansætte en. Vi betaler bare fast løn. Så hvis vi kan få ansat en stylist, så kan vi begynde at tjene flere penge, fordi vi også kan bruge stolene. Lad os lige prøve at tjekke os i Bestman her. Customer service er lort, fordi det er mig, der står der. Vi har 0 i interiør. Jamen, det er helt fucking kogt. Vi sælger hårprodukter. Jeg har... Altså, jeg har solgt en hairstyling. Jeg ved ikke, om jeg godt kan få lov til at gøre det alligevel. Men jeg har så nok ikke noget ekspertise. I don't know. Men nu ansætter vi i hvert fald en stylist. Okay, det var klokken 5, de lukkede, ikke også? Super. Vi skipper lige time. Brrr. Og så skal vi også bare... Ej, jeg skulle have lukket lidt før. Jeg skulle have lukket lige butikken lidt før. 70 meter, kan jeg nå det? Så er den 10 minutter over 4. Kom så. Kvart over 4. Vi ligger super lokalt, mand. Det er så fedt. Hey, hvad så, spasser? Nu skal I ikke lukke. Lad være med at lukke. Eller ikke lukt. Business. Klipper der, mand. Hairstylist. Bum. Nej, de lukker lige om lidt. Amount of can. Det koster 500. For at få en kandidat. Det har jeg ikke råd til. Wow. Jeg har ikke råd til at få leveret en kandidat. Ikke sindssygt. Det har jeg ikke råd til. For at de skal finde en kandidat til mig, så tager det 5 mother effing timer, mand. Jeg lavede minus profit i det. Hvordan kan det lade sig gøre? Hvordan fanden lavede jeg minus profit? Det giver da ikke mening. What? Ej, nu går det helt galt. Nu sejler det. Ej, og butikken den åbner om 2 minutter. Jeg kan ikke nå derhen. Fuck. Hvordan lavede jeg minus? Det giver da ingen mening. Hvad gik der galt? Hvorfor lavede jeg minus? Prøv at se, de her sikkerhedskamera herinde. Kom nu, for helvede. Ikke brug de Bianca businesswoman. Jeg lavede seriøst så fin penge. Jeg lavede $267 på min åbningsdag. Og så går jeg kraftedme i minus her dag nummer 2. Det er jo slet, det er jo helt. Det kan da ikke passe. Nu har jeg, jeg heller ikke råd til... Altså spørgsmålet er, om vi skal holde åben længere tid, eller hvad? Få nogle flere kunder igennem et eller andet. Fuck, det æder mig med et hårdt... Altså gameplay vil... Det bliver et hårdt playthrough, fordi vi har så mange udfordringer til os selv. Fordi vi har ingen bil. Vi har ingen lejlighed. Vi har ingen ansatte. I story mode havde man... Der fik man vist nok en lejlighed og en bil. Ej, jeg tjente 700. What? Min klart bedste dag. Jeg gik fra underskud til at have min bedste dag overhovedet. Hvornår er det, de åbner?
De åbner klokken 8. Fedt, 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 fedt. Så sover vi til 1 minut i 8. Og så går vi herind med det samme. De åbner... De åbner om 48 timer klokken 8. Fordi de åbner først på mandag. Okay, det var nederen. Fordi nu har jeg rent faktisk råd til at få en kandidat. Faktisk to kandidater, hvis jeg vil. Vi skal helt sikkert have en hairstylist. Og så tror jeg, det første køb, vi laver, det er to... Altså, så vi har to stole. Så vi har to stole, de kan blive stylet ved. Det tænker jeg simpelthen er måden, vi gør det på. Kæft, den er grim, den butik her. Det er bare Zenebs farver. Bum, bum. Og så ville det nok være en god idé for os at få lidt mere happiness på en eller anden måde. Vi fik faktisk ikke fuld mad der. Det var måske faktisk ikke så godt. Men vi kan ikke rigtig nå at gøre noget her. Vi bliver nødt til at bare lige møde ind på arbejde. Hold kæft, det var godt. Kan vi tjene $700, mand? That is crazy. Lad os lige håbe, vi kan lave nogle gode skyskin i dag. Boom. Og så har vi lukket i morgen søndag. Der har vi så også god tid til at fifle med et eller andet, hvis vi vil. Vi har masser af paper bags. Vi kan godt lige få lidt flere produkter herinde. Nu er det jo sådan en smuk lørdag efter med det her. Og bum, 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 bum. Vi får nok solgt nogle hårde produkter. Har jeg allerede brugt den ene kasse, der stod herude? Der stod sgu der to kasser herude. To store fe kasser, ligesom der, man sidder på brystet hende her. Så vi skal faktisk snart have nogle flere hårde produkter. Det er dem, som holder os... Altså... Åben. Det er simpelthen dem, der holder os in business. Hvis vi kigger på her, inventory. Sold last 7 days. Så siden vi åbnede, har vi solgt 22 hårprodukter. Og vores pricing. Hvad siger de? Lad os se her. Kan man ikke... insight. Vores pricing er 100%. Vi skal faktisk snart have gjort rent også, kan jeg se. Okay. Okay. Så vi skal have... Vi skal i hvert fald have en stol mere. Men de, var de pisse dyre, de der stole, mand. Altså, de var røvdyre, de der stole. Hvad fanden gør vi? De var røvdyre, de der stole, var det ikke det? Men nu er, vi ligger jo så latterligt lokalt, at vi kan lige gå og tjekke. Altså, vi sidder på 1200 nu. Jeg har lyst til at hyre en ansat. Men inden vi gjorde det, kunne vi også godt anskaffe os en stol mere. Ikke den her, bare den koster faktisk kun 500, den lille stol her. Og det vil alligevel gøre, at vi kan få noget mere kundestrøm igennem. Fordi lige nu, der har vi kun kapacitet til 2 i timen. Ikke på grund af vores kasseregister og haircare products. Der kan vi have 20 ud af 30 kunder i timen. Men på grund af hair shampoo en blowout fee på den her stol, så kan vi kun have 5 kunder. Men på grund af hair cutting fee med stolen, der kan vi kun have 2 kunder. Så det er stolene, altså det er pladsen i butikken, der holder os tilbage. Så nu kommer vi det mindste op på, at vi kan håndtere 4 kunder i timen. Hvilket jo faktisk er dobbelt op. Det kunne faktisk godt blive rigtig liderligt det her. Fordi det er jo sådan set dobbelt op det her. Det er det jo egentlig. Nu er vi gået fra at kunne håndtere 2 kunder i timen til 4. Så det er jo faktisk rigtig flot. Ja. Så kunne man godt købe en til, så vi kommer op på 6. Men så igen kommer vi kun på 5, fordi på grund af den der... Der kan vi kun have 5 i timen. Den der kan håndtere 5 kunder i timen. Sådan en stol her kan håndtere 2 i timen. Og man kan kun håndtere det antal kunder, som sit svageste led er. Hvis det giver mening. Okay, vi har røvsulten her. Lad os få nogle veggies. Det kan være lidt bedre for os, end de der hotdogs, vi render rundt og spiser konstant. Hallo, lad mig nu bestille et eller andet. Hvad fanden sker der? Hvorfor kan jeg ikke bestille noget? Skal jeg selv tage det, eller hvad? Men for helvede. Hvad er det her for en lille butik? Så går jeg altså ud igen, for jeg magter ikke at stå i kø. En grønne shopping basket, så også, hvad er det her for en butik? Banana, det kan vi lide. Og noget lækker der. Ja, ja, vi er så sunde. Det må sgu give noget et eller andet. Nu laver vi healthy. En pære, en tomat. Og prøv lige at se, det gav faktisk fuld i vores mad, at vi spiser en pære og en banan. Jeg ved ikke hvorfor. Men det var simpelthen nok til at holde os kørende et døgn mere. Sejt.
Slap af, mand. Okay. Jeg ved, hvad den mest tarvelige, kedelige bil koster, fordi at... Kæft, jeg kan godt bruge en bil at sove i. 300. Okay. Fint nok. Og så er vi lukket om søndagen. Og det har recruitment firmaet også. Vi sidder på 1000. Jeg ved ikke helt, hvad fanden vi gør her. Altså, man kunne jo kigge lidt fremad. Altså, det er fandme et rough gameplay, det her, især. Fordi vi er bundet på hænder og fødder. Nej, de er heller ikke åben. Jeg overvejede at gå ind i Anderson og Son, og så købe den der fynd hårde massagebundstol, som gav 5 kunder i timen. Så havde vi i hvert fald den. Og så mangler vi bare nogle flere stole. Jeg er røvsulten her. Jeg ved faktisk ikke, om jeg kan holde mig selv i live her. Vi tjener så ingenting i dag, udover at vi skal med noget husleje. Fordi at... Ja. At det er søndag, og vi ikke havde åben. Så det er en rigtig... Hold da op. Så det er en rigtig dyr dag for os, fordi vi ikke har åben. Hvis bare vi havde åben, så havde vi tjent penge. Men vi har lukket søndag, så der betaler vi bare ren husleje, uden at få noget ind igen. Okay. Kom nu for helvede. Hvordan kan jeg komme sidst i køen, mand? Nå. Tak skal du have. Mhm. Så er der en halv time til vi åbner. Jeg tænker, vi lige løber forbi. Det var faktisk nice, det her veggie sted her. Som så ikke har åbent endnu. Fordi vi er kun halvt op i mad. Vi har ingen happiness. Vi har cirka lige så meget happiness, som den hjemløse, der ligger her. Ude foran vores butik. Altså, kan han ikke ligge og dø et andet sted, tænker jeg jo bare. Det kan han nok ikke. Okay. You're going into a sad period of no eating. Fedt. Fedt. But at least I have my business. And I love my business very much. Go. Shopping basket. Boom. Pair. Boom. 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 Køb nogle ting her. Vi må også lige tænke lidt på vores helbred her. Køb nogle lidt sundere ting. Det er bare ærgerligt, den her butik, den åbner lige sådan lidt... You're too sad to eat. You need to wait a while before you can eat again. Tager du pis på mig? Jeg må ikke spise i 14 timer. Men jeg er jo sulten. Det synes jeg er lidt ondt, det her. Så bliver jeg nødt til at smide de her ting. Jeg kan ikke sove, når jeg har dem i hånden. Jamen, nu... Jeg ved ikke, om vi... Altså, kommer vi igennem det her, eller skal vi starte forfra? Vi har fandme gjort det svært for os selv. Ej, vi tjente 1100. Det er det, jeg mener. You're no longer in a sad period. Ja, sgu da. Så skal vi bare have noget æd med det samme her. Hov. Vi skal bare lige sørge... Det er ikke nok med den der hotdog og cola der. Vi skal i hvert fald have en ting mere. Sygt, vi tjener 1100 over 1k der. Vi er på 2200 nu. Hvilket betyder, at vi kan købe sådan en fyndtør hårdere shampoo-stol. Og vi kan købe to af de lille stole. Og på den måde kan vi komme meget længere op i sådan kunder per time. Den her gang bliver jeg nødt til... Vi er nødt til at købe et produkt mere. Klipper der, man er åben, men har ingen ansatte. Nej, jeg ved det. Men hvis jeg skal igennem den dag her, så bliver jeg nødt til at have fyldt mavesækken helt op. Kom nu. Kom så. Åh, den er kvart over. 20 år. Kom nu. Kæft, det mad der, det gør mig altså ikke fuld overhovedet. Det ligger bare som sådan noget junk i maven. Det er fandme irriterende. Nå. Lad os lige arbejde. Skip time. Alright. Soon runs out of hair care products. Så vi løber snart tør for hair care products. Hvilket vil sige, at vi skal sådan set ned til den der kæmpe store bygning igen. Men vi vil jo sådan set også gerne have en ansat snart, ikke? En stylist. Så lad os lige prøve at se, om vi kan finde sådan en stylist der. Det skal være en full-timer, tænker jeg.
Kun fulltimers. Det skal være en hairstylist. Vi betaler kun for én kandidat. Det er sådan lidt nederen. Fordi det vil sige, at uanset hvem de finder til os, så skal vi købe dem. Eller vi skal ansætte dem, fordi vi har ikke noget at vælge mellem. Men sådan er det. Jeg har godt brugt elløbehjul lige nu. Fordi jeg tror sgu, jeg ved ikke, hvornår de lukker hernede. Men vi skal have flere hårprodukter. Hvornår lukker I? Klokken 20. Det kan vi sagtens nå. Go, go. Jeg glæder mig sygt meget til, at vi får startet diskoteket op. Men det kræver lidt, at vi til at starte med får frisøren til at fungere bare en lille smule. Og det gør den ikke. Overhovedet. Okay. Wow. Jeg tænker, vi bare køber alt det, der kan være på en sækkevogn. Altså fire kasser. Og så må vi se. Jeg bliver lidt spændt på at se, når vi får den der ansatte. Om lønnen den sådan bare eksploderer, eller... Det er faktisk også lidt dyrt det her. 1, 2, 3, 4. Det er 1.100. Og så ryger vi faktisk hele vejen ned på $600. Fordi vi lige har brugt 500 på sådan en ansættelseskampagne. Wow. Det er ikke godt det her. Men det er nødvendigt. Altså det er ikke godt det her, men det er nødvendigt. Nu ved vi, at vi har hårprodukter nok til lang tid. Og så må vi se. Sally Iceberg Haircare. Så ligger konkurrenten kraftet med lige herovre på det andet hjørne. Ja, det var ikke så godt. Det var ikke så godt. Så 4:30 i morgen. Altså når vi lukker i morgen, så skulle vi gerne have et bud på en ansat, som vi bliver nødt til at ansætte, fordi det er den eneste kandidat, vi har råd til. Jeg har ikke engang $600, jeg har 500. Super. Super. Åh, vi skal eddermame med at have noget edd, ellers så går vi ind i en sad period igen. Vi havde kun 7 tilbage. Det var alt, hvad vi havde. Kan jeg stille den her med kasserne på, så despawner den ikke vel? Ej, prøv at se. Der vil være pisse beskidt herinde nu. Oh. Stress. Stress, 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 stress. Nej, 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 stress. Og jeg skal også have noget at spise. Vi bliver nødt til at tage noget at spise. Ellers så går det helt galt. Og de her veggiebutik har åbent til klokken 9. Det er fandme luksus. Tag nu det der freaking... Tak. Det er som om det røv godt for os, det her grønne han. Det holder os i meget længere tid. Det er så godt. Bum. Fuld i hunger. Jeg har ikke så meget energi tilbage. Kan jeg godt løbe helt op til Square Appliances? Hvor fanden er der et elløbehjul, når man har brug for det? Her måske? Næh. For satan. Der. Fedt. Det koster $20. Worth it. Worth it. Og der er lys på det hele. Hvor man kører med hvor man kører med en sæk i hånden. Åh, der holder lige en forrej der. Eller hvad det er. Ej, de har lukket. De åbner klokken 9 i morgen. Hvilket er samme tidspunkt som vi også åbner. Hvilket er noget rigtig lort. Tjener alligevel 600. Kom så. Jamen, jeg bliver nødt til at sove, indtil de åbner. Og så sover vi bare en lille bitte smule. Nu har vi åben. Der er ikke nogen ansatte. I know, men jeg skal simpelthen lige have styr på alt muligt lort her. Var det ikke herinde, eller hvad? Cleaning station, $100. Perfect. Må jeg køre på løbehjul med en kasse? Det må jeg sikkert ikke. Må jeg det? Please. Det er despawnet. Okay. Det er fandme noget lort, det her. Så lige nu har vi åbent, men der er ingen ansatte. Så vi betaler husleje og får en masse sure kunder. Prøv lige at se min mad. Den er stadigvæk lidt op på grund af de der veggies der. Det kører altså bare.
Og løbehjul var ikke spawnet tilbage her igen ved starten. Der var kun to. Men det var nok forsvundet derop. Okay, en team. Der er kun lige en team, der er gået, hvor ikke der har været nogen ansatte. Det er okay. Jeg tror lige, jeg placerer det her. Ej, jeg må nok hellere starte work her. Kæft, der er mange kunder. Okay, og vi har fået en rekruttering der. Jeg bliver simpelthen nødt til lige at tage det her, og så... Ja, men prøv lige at se, hvor ulækkert det er. Hvorfor er det blevet sådan helt hvidt? Nå, er det for highlight? Det er også nyt. Det er sgu da også nyt. Nice. Sådan. Vil du forestille hår, eller hvad? Sådan. Ja, og så skal vi lige stille den her ud bagved. Her ud et sted. Okay, jeg glæder mig fandme til at se det her. Hvad så? Hej, vi har completed kampagnen. Alle kandidater er blevet sendt til My Employee App. Det er da nyt, er det ikke det? Kandidater. Her. Expires om 7 dage fulltime. Han har 29% skill. Altså, det, sådan er det jo. Fulltime er kritisk. Det vil sige, at han vil have fuldtid. Trust me, bro. Du kommer til at arbejde mere end fuldtid. 50 timer, siger vi. Okay. Så hvis vi bare sætter dig på som... Nå, der skal være en ansat for hver stol, der er. Hold kæft, vi skal have mange frisører, mand. Så lige nu har du 42 timer. Hvad så, hvis vi holder åben fra klokken 8? Nu kan jeg jo godt tillade mig at sove længe. Så hvis vi ikke har åben søndag, men alle de andre dage fra 8 til 16, så har han 48 timer. Perfect. Det siger vi. Ja. Men jeg kan vel også møde ind, fordi vi har jo to stole. Jeg kan vel godt tage en af dem, kan jeg ikke det? Kæft, vi skal have noget mad nu, ellers så går vi ned. Veggie. For the win. Bum. Den kan noget, den butik her. Det er altså favorite butikken. Pear. All my pears. Okay, spørgsmålet er, om vi skal gå hen og rekruttere en til. Altså med det samme. Det koster kun 500 for en kandidat. Så ved jeg godt, at vi skal betale dem løn. Men hvis de kan tjene deres penge ind igen. Er det så ikke det værd, eller hvad? Wow. Jeg ved bare ikke, altså gør det rigtigt? Kan det passe, at... Det er virkelig sindssygt, mand. Altså, det er godt nok vildt, man skal have en stol per ansat. Hvor meget koster en klipning? Okay, man kan så sige, at man siger, at også meget... For eksempel en farvning koster 150, så det er også nogle hissige produkter, vi kan begynde at sælge for alvor, når vi får en stylist. Jeg tænker, vi sover til i morgen. Og så må vi lige se på det. By the way, vi har ikke haft en ansat i dag, vel? Det er først i morgen, den ansatte kommer på. Vi tjener 1200 i dag, hvilket er virkelig godt. Og så sover vi lige lidt mere. Nu er klokken lidt i 8. Altså, kan vi tillade os... Hvor mange kan vi tillade os at ansætte? Vi har jo sådan set 4 stole. Hvad så, hvis vi ansætter 3, og så jeg selv arbejder? Jamen, jeg ved det ikke. Jeg ved snart ind. Jeg er meget spændt på, hvordan det kommer til at gå i dag. Jeg tænker altså, jeg lige søger efter nogle flere ansatte. Vi har pengene til det. Vi har 2600. Og så når vi lige har fået lidt flere ansatte, så bruger vi pengene på nogle spejl og noget lækkert interiør, sådan at der kommer flere. Jeg tror faktisk godt, jeg kunne gøre det over appen nu, når jeg har besøgt dem. Jeg vil kun have fulltimers, og jeg vil gerne have 2 kandidater den her gang. Det koster $1000. Det er lidt dyrt. Men jeg tror, det er worth it. Worth it. Okay. Og så tror jeg faktisk selv, jeg møder op på job også her. Jeg kan lige så godt hjælpe til. Det er der sgu ikke noget galt i. Så er vi bare 2, der kan sælge klipninger. Går jeg ud fra. De siger godt nok, nogle af kunderne, der ikke er en stylist, men jeg har stadigvæk solgt nogle. Altså klipninger og sådan noget. Så er der noget. Okay. Fuld mad.
Det er helt perfekt der. Klokken er 8:15. Vi er på vej hen til vores butik. Og vi skulle også lave uniformer og sådan noget. Der står den ansatte. Fandt mig bare klar. Hvor er det godt at se, du mødte tidligt ind. Så er vi to på job. Så må vi se, hvad der sker. Bum. Fe. Så må vi se, om det har givet noget mere. At vi har været to her. Det tror jeg personligt, det har. Men nu må vi se. Jeg skal i hvert fald have min aften-veggies. Så jeg kan holde mig kørende. Mmm. Mmm, aften-veggies. Mmm. I love me some aften-veggies. Kæft, jeg er spændt på indtægten nu. Jeg tror faktisk også, jeg bliver lidt skuffet, hvis ikke indtægten den så ligesom popper. Kæft, når jeg skal have en lejlighed, så skal den altså være tæt på min butik. Kom nu, please. Jeg har brug for, altså at indtægten den virkelig hopper her. Fordi jeg betaler jo også løn, men forhåbentlig tjener personen sin løn tilbage. Lad os se. Wow. Det var fandme ikke godt. Jeg faldt fandme. Jeg faldt rent faktisk en lille smule. Det ved jeg ikke helt, hvad jeg synes om. Vi faldt faktisk en lille smule den her dag. Det er selvfølgelig ikke så godt. Og spørgsmålet er, om det er, fordi jeg er begyndt at betale løn. Og vi måske ikke sælger helt nok produkter til, at lønnen kan svare sig. Eller hvad? Ej. Men igen, vi har 2.200. Og jeg tror faktisk, jeg laver et lille hurtigt stop, inden jeg går på arbejde i dag. Måske. Men man kan også se herinde i Bizman, hvis man tager My Employees, eller businessen her. Altså, så man kan både have en, der står ved kasseapparatet, og så kan man have hairdressers. De kan ikke stå ved kasseapparatet samtidig. Så det jeg gør, det er, at jeg står kun ved kasseapparatet. Og så er der en, der skal klippe. De kan ikke gøre begge ting. That's messed up. Så det vil sige, at hvis jeg skal have den fuld selvkørende, så skal jeg sådan set hire en cashier. Korrekt? Damn. Det er sgu da rimelig sindssygt. Så der skal stå en ved kassen, som ikke klipper. Jeg troede jo dem, der klippede, ligesom en normal frisør, at de stod også ved kassen. Okay, vi har fået et par kandidater mere her. En, der er 31%, som skal være fuldtid. Men han vil også have noget, wow, noget sundhedsforsikring. Hvilket vi faktisk ikke kan give. Fordi jeg har ikke... jeg har ikke nogen HR-afdeling. Det sutter lidt. Så vi bliver faktisk nødt til at tage den anden. Og så sige nej tak til den sidste, fordi at den kræver noget. Nogle ansættelsesvilkår, som jeg ikke kan imødekomme. Desværre. It's crazy. Men er du sindssyg? Jeg ender jo med at kunne have sådan 40 ansatte herinde. Er det rigtigt? Altså, hvis der seriøst er, hver stol kan håndtere to kunder, eller hvad? Ja. Så er der plads til 30 kunder herinde. Så skal jeg have 15 stol. Det er 15 ansatte, bare til den der stol. Og så 15 ansatte til den anden stol. Jamen, det er jo sådan helt åndssvagt. Det er fuldstændig sindssygt, mand. Så mange, jeg kan ansætte til at stå og klip. That's crazy. Meget spændt på, om vi får den her rejse her til at lykkes.
Men jeg tænker mig at prøve, for jeg kunne i hvert fald godt tænke mig at eje et, et diskotek inden længe. Jeg vil save and exit to desktop. Ladies and gentlemen, tak fordi du har set den her video. Hvis du har set den hele vejen til enden, så prøv lige at kommentere frisør eller en saxe emoji eller et eller andet site. Husk at like videoen. Jeg håber, I vil se et run mere. Tak skal jeg.